I dag er min skepsis erstattet af en dybfølt bekymring. Det, der i øjeblikket foregår i Bruxelles, er meget, meget mere. Det er en konsekvent bestræbelse på at tømme vores lande. Europas befolkninger er koblet fuldstændig af. Elendighed, fattigdom, arbejdsløshed, som spreder sig, og med den der følger splittelse, håbløshed og desperation. Og desperate mennesker gør desperate ting. Det er opskriften på katastrofe. I alle økonomiske spørgsmål har rejlet. Fejltagelserne kan rettes med, at man sender flere penge. En ting er dog løgnen og foragten. Noget andet er, at formuleringer er brede, så de kan fortolkes i alle retninger. Og virkeligheden er, at ingen af Justitsministeriets jurister eller Christiansborgs politikere har den fjerneste idé om et civiliseret statskup. Vi må insistere på at blive spurgt til råds, inden vores politiske institutioner bliver pansat. Dette grundlæggende spørgsmål håber jeg, at du vil bruge bare lidt af din tid i det kommende år til at tænke over.